Hej med jer, Anders fra Lindab. Jeg vil lige gennemgå en portvask. Som I nok kan se, så her søndag formiddag, så ser min egen ikke for godt ud. Jeg vil lige tage med på en tur og vise lidt om, hvordan man vasker sin port, og hvad man skal være særlig opmærksom på. Som I nok kan se, så er der virkelig brug for en portvask her. Heroppe er der det, man betegner som regnskygge. Det er lidt svært at se, men her rammer regnen ikke. Nu den her port er nordvendt, så det betyder, at der er en del algedannelse, og den trænger virkelig. Det jeg vil starte med er at simpelthen tage vandslangen og skylle porten over, for at undgå, at der sidder sand, rester, snavs, inden jeg begynder at vaske, så jeg ikke ridser porten. Det er super vigtigt at få den skyllet godt af, så prøv at følge med her. Nu har jeg skyllet porten over. Det har lige taget det værste snavs. Jeg tager en autobørst med vand på og prøver at lige skylle porten over og vaske den forsigtigt. Vær særlig opmærksom på ruderne. Det er polycarbonat, og de er lidt mere sart end normal rude, så vær lidt opmærksom der, og ikke få ridset dem. Så er porten skyllet af 2 gange. Først med vand og med børste. Allerede set det hjælper. Men nu giver jeg den lige en gang autoshampoo. Og så vasker jeg den over til sidst igen med børsten og skyller den af til sidst. Igen. I vores drift og vedligehold beskriver vi regnskygge. For lige at forklare det kort, så det her oppe ved overlæggeren, som jo stikker lidt ud, og der er ikke for godt lys sådan. Herinde rammer vandet ikke, når det regner. Så det vil sige, der vil altid sætte sig noget ekstra snavs heroppe i det her parti her. Så det er super vigtigt for overfladen og for garantien, at man sørger for at få det vasket. Nu har jeg vasket hele porten. Det vil man nok altid gøre, for ellers så kommer han til at ligne sådan et stribet bolsje. Nu har porten fået et skyld, både med ren vand, med børst, med autoshampoo og børste igen bagefter. Så en sidste gang, så tager jeg lige og tager vandslangen, skyller porten over, hvis der skulle sætte nogle sæberester. Og så er vi faktisk klar. Så hvad er det ikke?